Hola. Allá. Hola, Juan. Come on. So I'm really, really lonely today. Jeg har ikke fået sovet særlig meget nat, fordi jeg har tænkt på, hvordan jeg skulle præsentere det her for Fjord, når han kom hjem. Og når man overhovedet kommer hjem. Jeg håber, han har fundet alle siderne. Nå. Det skal ikke afholde mig fra at få noget sødt. Nu, jeg blev jo rigtig skuffet sidste gang. Fordi der var ingen julekager. Så nu må jeg bruge min nissemagi og simpelthen bare trylle nogen frem. Julekager, kom hid. Det virkede. Hurra! Åh. Mine julekager. Jeg har set sådan frem til. Åh. Det dufter dejligt. Og der er mange forskellige. Det kan være, vi lige skal prøve at lave en lille smagstest. Nu har jeg jo set Fjords videoer for meget lang tid siden. Jeg kan ikke snakke i dag. For meget lang tid siden. Og der lavede han mange af de her smagstest. Så jeg tror, det her, det er et finsk brød. Jam. Den er god. Den får en solid femmer. Ja, det her. Det lugter af pebernød. Det er en pebernød. Den var bare meget flad. Syv. Og nu til sidste kage. Nej, lad os probere den ned. Vaniljekrans. Ni. Det er ikke så sjovt. Det må være sådan en de her nye, moderne skærer. Nej, det er et svensk chokoladebrød. Den er god. Ja. Det hedder en jødekage. Jeg elsker kanel.
var godt. Nå. Nu tænker jeg selv, at den står herovre. Så. Er der andre end mig, der kan få glæde af den? Jeg begynder altså at blive en lille smule bekymret for ham. Ja, det skal sikkert nok gå. Ja. Nu tænker jeg, at jeg skal op på min pind igen. Nu lægger jeg render rundt hernede i handskemarker. Hvis jo han kommer hjem, så er der en kage til ham. Let me see.